you know about dreaming, dreaming, you don't really know. Waking up, oh, man. To the sky. Aus Familien Jensen, der Rasmus. Hej Rasmus, kan jeg lige få hængen? Ja, du får en lige. Hun sover stadigvæk. Hvis hun sover, gider du så ikke sige til hende, at vi er hjemme om 2 timer? Ja, det skal jeg nok. Det lyder godt. Hej hej. Hej. Drenge, hvor fanden er helen? Helen? Helen, er du her nu? Helen! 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 Nu er du til at lede efter hende, dreng. Nej, men vi ringer til hendes forældre. Jamen, vi kan ikke sige til hendes forældre. Hendes forældre vil slagte os. De ved, hvad vi skal gøre i sådan en situation her. Vi har allerede løjet for dem. Vi bliver nødt til at finde hende. Vi kan ikke bare blive ved med at lyve for dem. Det bliver vi nødt til. Vi skal finde hende. Okay, hvad lavede vi i går? Hvor var vi overhovedet? Jeg kan ikke huske noget, siden vi var nede i søen. Var vi nede i søen i går? Ja, kan jeg ikke huske, vi var nede i søen. Okay, hvis vi var nede i søen, så bliver vi nødt til at drukne ned. Ja. Du kan være, hun er drukne. Ja, lad os gå. Hey, drenge, kender vi ham der? Nej, hvem fanden er han? Jeg tror, jeg er drenge. Hey, drenge, hvad så? Tak for en fed fest i går, man. I går? En fest? Ej, kan jeg ikke huske, man. Vi festede her, jeg tre og en anden. Den der anden, var det en pige? Ja. Hvordan så hun ud? Hun er blond. Jeg tror sgu, det er helt. Hvornår var du sidst set hende? Altså, jeg så hende sidst, da I tre gik op mod byen i går. Op mod byen? Er du sikker? Ja, helt sikker. Okay, tak for det. Så skal jeg sætte mig. Hej og hej. Kom, skal vi så ikke gå op ned efter hende? Byen? Det er Sorø. Det er sgu da ikke verdens mindste by. Hvor fanden skulle du starte med at lede? Vi kunne også starte med CC. Så er vi alligevel altid alligevel. Åh ja, kunne vi ikke gøre det? Det udfinder godt. Vi kunne også drikke en cola eller et eller andet. Hey! Stop! Hvad fanden sker der? Jeg har let over alt efter jer. I stjal min bil i går aftes. Stjal vi din bil? Det var ja, jeg vågnede ved i går, at I tog min bil, og det var jer tre og en eller anden. Den anden, var det en pige? Ja, det var en pige, men det er fuldstændig lige meget. Hvordan så hun ud? Ja, hun var lyshåret. Jeg tror, det er hende. Det må være hende. Jeg er ligeglad, jeg skal bare have min bil. Ja, vi siger, at det skulle da ikke en bil. Jo, I stjal min bil. Nå, jo, kan I ikke huske det, drenge? Da vi skulle ud til stationen. Jeg så hende senere nede på brandstationen. Nu skal vi lige have lyst til at give os et lift, eller? Nej, jeg synes, jeg kan frie rundt i min bil.
det er også fint nok. Ej, hvor strengt. Tak for det. Strengt. Okay, dreng. Hendes fætter bor nede ved brandstationen. Så må hun være der, vel? Der ikke være andre steder. Kigge på tjek. Det gør vi. Jo. Vi er nødt til at finde en lille, for at komme hjem. Hun kan kun være her. Hey, er det ikke helt hastigt for? Jeg tror sgu, jeg har ret i. Hun er sgu nok derinde. Tror du, han har slået hende ihjel? Jeg ved det ikke, altså. Hey, hvad fanden laver I her, mand? Dreng, løb! Vi kan sgu da ikke bare fortælle hende sandheden. Vi bliver nødt til at finde hende. Hun kommer snart hjem. Vi kan jo ikke lide at lyve for hende. Prøv lige at vi bliver nødt til at finde hende for fanden. Dreng, hun kommer snart hjem. Prøv lige at holde kæft. Prøv lige her.